Hej alle sammen, velkommen til min video. I dag er det med kometernes jul igen. Jeg har lige bogen åben. Der står her: Tanja har fået sit navn af Mette. Få dit eget Nilsa-navn her. Ja. Det ser simpelthen sådan her ud. Ja, det er der. Ja. Så. Og nu har jeg testen lige her. Den er nem. Okay, der står: Vælg dit forbogstav. Så trykker jeg. Så kan man så fra A til Å, fordi vi er danskere, eller jeg er. Så skal jeg bare gå ind. Jeg bestemmer lidt selv. Jeg kan godt lide et. Jeg kan faktisk godt lide et C. Og så står der vælg dit stjernetegn. Der vil jeg bare tage med dig om. Jeg er vandmand. Vanddame. Og så bum, det har jeg tastet ind. Hvis I kan se det. Det kan jeg nok ikke så godt, men det står der. Og så trykker jeg på knappen, få dit navn. Og mit nisenavn er Tanja. Jeg er simpelthen Tanja. Ja. Så. Det var bare det. Hvis I vil se, hvad jeg ellers kan være, hvis det er andre bogstaver, så skal I abonnere på min kanal og like mine videoer. Bamse i derude.